jeg, vi lever i et åbent forhold. Min side af sengen er varm, men min side, den er kold. Evelise, hun må forstave alle de mænd, som hun vil. Men der er ikke nogen, der kan lide mig, så jeg må selv bare ligge og spille. Var du ikke er sammen med Thomas Helmi, så begynder du at græde. Hvis du er sammen med ham, der står derude og banker på, så banker jeg dig. Kan jeg godt forstå? Sagen er, at jeg er en dybt erotisk person. Du er ikke til at styre på to tønder land. Thank you.